Hvor svært er det at holde balancen efter 8 genstande? Det kan være svært. Du kan få lov at teste her, om du kan gå lige, når du har drukket genstanden. Og de her, de svarer til en 8-10 genstande. Jamen, vi har lavet en test, hvor de studerende kan få lov til at prøve og se, om de kan gå lige på vores lille bane med sådan et sæt promillebriller her. Og det er for at gøre dem lidt opmærksom på, hvor svært det egentlig er at bevæge sig, når man har drukket alkohol. Det føles, som jeg falder lige om lidt. Der er nogle prismer i brillerne, som reflekterer lyset, og det er det, der gør, at man føler, at man har drukket eller påvirket alkohol, når man får dem på. Og det gør så, at man selvfølgelig mister balancen, og det gør det svært at gå lige. Så det føles virkelig mærkeligt. Man havde ingen balance og helt svimmel og... Ja. Har du nogensinde prøvet... No drink and drive! Druktesten her var kun et af mange forskellige projekter, forsøg og opfindelser, som studerende på Danmarks Tekniske Universitet viste frem, da universitetet afholdte åbent hus torsdag i Lyngby. Hvis Danmark skal være med helt fremme i udviklingen af nye teknologier, så bliver der også i fremtiden brug for de skarpeste ingeniørhjerner. Og universitetet håber, at dagen kan være med til at tiltrække nye studerende. Udover druktesten kunne man opleve bilen, som kan køre 509 km på det, som svarer til 1 liter benzin. Det her det er en af DTU's økobiler. Den deltager i en konkurrence, der hedder Shell Eco Marathon, som er en konkurrence, hvor europæiske universiteter de mødes om at køre længst på literen. Og det er en bil, som DTU-studerende selv har bygget, og selv står for at designe og producere. Og den kører altså med en almindelig forbrændingsmotor, 4-taks 50 kubiks scootermotor, som så kører så på anden generations bioethanol. En mobil hjernescanner, som viser din øjeblikkelige hjerneaktivitet via en app på din mobiltelefon. Så kan man se, at blandt andet talecenteret er aktiveret. Det må man sige. Hvad skal man ellers bruge sådan noget her til? Ja, man kan bruge det til mange ting. Vi bruger det blandt andet til at undersøge, hvordan man kan træne hjernen. Så man kan måske blive bedre til at koncentrere sig, eller til at fokusere på forskellige ting. Der er sådan forskellige muligheder. Man kan også bruge det til at styre ting. Så for eksempel folk, der er blevet lamme, de kan måske lære at styre en robotarm eller en rullestol med det. Og pigerne her præsenterede et sundt og måske kommende morgenmadsalternativ. Hvordan synes du selv, det smager, Karoline? Jeg synes, det smager virkelig godt, og det burde jeg også, når jeg selv har stået og udviklet det. Men jeg er blevet lidt afhængig af dem. Jeg kan ikke få nok. Vi har simpelthen taget et biprodukt fra sukkerroeproduktionen, det vil sige sukkerpulpen, som de har udvundet sukkeret fra. Og det har vi så blandet op med noget romel, for nemlig at få et sundt alternativ til morgenmad eller snack. Hvad smager de af? Det smager lidt af sådan noget sødt morgenmad, sådan noget, ligesom all brand. Meget derhen af. Hvad skal de hedde? Det ved vi ikke endnu. Det er stadig under arbejde. Det ved vi faktisk ikke endnu. Godt 6.500 bachelor- og kandidatstuderende studerer på DTU. Og sidste år var optaget på 1.216 nye studerende.